Velkommen til Cykeleksperten, din cykelbutik både online og fysisk her i Vanløse. I mere end 20 år har vi hjulpet tusindvis af danskere med at blive godt kørende på nye cykler. Her på Slotshavnsvej 103 i Vanløse finder du vores megastore og store cykelværksted, hvor du altid har mulighed for at opleve mere end 700 cykler i vores udstilling, med alt lige fra børnecykler til elcykler, hverdagscykler og ikke mindst high-end cykler i både race, gravel og mountainbike. Vores mange cykelpassionerede kollegaer står altid klar til at hjælpe og vejlede dig, så du altid kan være sikker på, at du får den helt rigtige cykel med hjem. Og bor du i København eller omegn og ønsker at få din cykel serviceret eller bare tjekket, så kan du roligt booke en tid på vores værksted. Her laver vi stort som småt og skruer på alt lige fra din gamle robotsmotor til nyere elcykler, high-end cykler og alt derimellem. Derudover er vores værksted certificeret Shimano Service Center, hvilket sikrer dig den allerbedste kvalitet i det arbejde, vi laver. På vores webshop kan du opleve hele vores udvalg af fulde sortimenter af både cykler, tøj og udstyr. Vi leverer til hele landet, også cykler, og sidder altid klar på vores support i hverdagene, hvis du skulle have et spørgsmål eller mangle et svar. Vi glæder os til at se dig og hjælpe dig med en ny cykel, måske noget tilbehør eller et tjek af din nuværende cykel. Lige her hos Cykeleksperten på Slotshavnsvej 103 i Vanløse.